Velkommen til Danmarks Nationalmuseum. I dag vil vi give jer 5 fede facts om 5 fede ting. Så kom med ind. Nu er vi kommet til antiksamlingen, hvor vi skal kigge på det egyptiske folk. Velkommen til Egyptersamlingen. Vi står her, fordi vi i dag skal kigge på mumier, og hvordan man laver de her mumier her. Og det starter med, at liget kommer hen, og så bliver der skåret lagt snit i venstre side. Så bliver alle indvoldene pillet ud og tørret. Det er kun hjertet, som til sidst sidder på sin plads, og hjernen bliver også med tiden, det gør den først efter, fjernet. Alle de her tørrede indvold her, de kommer over i de her krukker, som I ser herovre. Og krukkerne, de har som låg et gudehoved, og de kommer ned sammen med mumierne til sidst. Bagefter så bliver kroppen lakeret indvendigt, og så bagefter kommer der natron over. Det er simpelthen for at tørre hele kroppen, og til sidst så i den næste måned, der bliver liget bandageret ind i hørlærreder, som vi kan se, de er her. Nu er vi kommet til Danmarks middelalder og renæssance, hvor vi skal kigge på ridderne. Her ses en ridder og en hest i fuld udrustning fra reformationen i 1500-tallet. Grunden til, at hesten har fuld udrustning på, er, at den er rytterens svage punkt. Fordi at hvis den bliver beskudt, så falder den, og dermed falder rytteren også af. Og en fun fact er, at hvis rytteren falder af, kan han ikke rejse sig op igen på grund af rustningen. Her ses et ligklæde. De blev brugt rigtig meget i 1500- og 1600-tallet, hvor man gjorde rigtig meget ud af de døde, fordi man troede rigtig meget på Gud og ville sende dem afsted til himlen. Og en fun fact om det her ligklæde er, at det er Christian den 4. søn, Frederik Christians ligklæde. Han blev bare kun 2 år gammel, da han døde. Nu er vi kommet til Danmarks historie, og vi kigger på den almindelige dansker fra 1660 til 2000. Dags. I 1945 kom Jitterbug og Rock'n'Roll til Danmark, og den fik ungdommen til at danse i opera. Og på Danmarks Nationalmuseum, der kan man høre nogle af de populære sange, der blev spillet på den her. For eksempel Landsbyskolerne i 1800-tallet havde tavlerne malet på væggen. De pædagogiske hjælpemidler var begrænsede, så måden, at børnene lærte bogstaverne at skrives, hvordan de skulle skrives, var enten at tegne fingeren i sandkassen, eller at bruge luftskrivning, altså i luften.